Hej, jeg er Mette, den danske stemme fra A Cappella. Talesyntesen er hurtig, effektiv og af høj kvalitet. Prøv at få en af dine egne tekster, som passer til dit daglige brug, oplæst. Goddag, herre Jensen. Tak for dit opkald. Dit krav er ved at blive behandlet, og vi har nye oplysninger til dig. Din aktuelle ventetid er beregnet til mindre end 3 minutter. Vent venligst. Hej, jeg er Rasmus, den danske stemme fra A Cappella. Talesyntesen er hurtig, effektiv og af høj kvalitet. Prøv at få en af dine egne tekster, som passer til dit daglige brug, oplæst. Hej, og velkommen ombord på tog nummer 1428 til Helsingør. Toget kører til tiden og afgår kl. 9.25. Jeg har fornøjelsen af jævnligt at holde dig informeret undervejs. Jeg ønsker dig en rigtig god rejse.